3 på Herlev Sygehus med prinsesse Zoe. Hej og velkommen til dag 3 på hospitalet af din der, den der lille prutkanon, der ligger derhenne, og hendes lille søster. Vi er på Herlev Sygehus stadigvæk, og i dag er aftalen nu, at Zoe begynder med skolen kl. 10:30 først, for så er de store børn gået. Så jeg tror, at mig og Zoe og Haley, vi kører en tur ud og hygger her i Herlev Gårdentur, for at få lidt gang i benene og se, hvad andet end at sidde og se tablet hele dagen. Nej. Jeg har også lige redigeret en YouTube-video, som kommer op i dag. Det skulle også lige ordnes. Så nu kan vi snart komme afsted. Det er vel onsdag. Nu blander vi slik, da de ikke prøvede sådan at få lov til at gøre sig. Det er lidt kedeligt at være på hospitalet. Nu er vi lige ved at købe knækbrød og vindruer og chips og lidt yoghurt og mandelmælk. Og så lidt slik her, så vi kan have det. Og det var mange, Zoe. Det er kun et par stykker, du skal tage af hver. Hey. Må jeg se, hvad du har blandet, Kalle? Og du har godt nok taget meget, Zoe. Men jeg har ikke taget noget som her chokolade så meget. Nej, men der er heller ikke så tit chokolade på den her måde her, så vi kan købe et stykke chokolade. Ja, vi kan have. Du skal slet. Ja, det kan jeg godt. Hvad vil du gerne have? Nej, fisk. Hvad vil du gerne have? Jeg prøver at få, hvad smager de der af? Dem der? Nej, eller jo, dem der. Dem der? Ja. De er sure. Vil du have sådan en vingummi her? Ja. Det kan godt være, du godt kunne lide det, faktisk. Jeg mokker bare. Dem her? Ja, de giver jeg. Så har vi været i Føntex. Vi fik blandt andet slik, købte tips, købte knækbrød og vindruer. Og underhylder til mig. Det var det nogle mega søde mindgjørninger. Og så fik jeg en gave til hele. Og så is. Hvor skal vi hen, Zoe? Hvad er det? Vi skal endnu længere. Men der står skole deroppe, det er rigtigt. Vi skal igennem de der døre der. Kan du trykke på døråbneren? Godt skat. Der. Jeps. Perfektus. Nu er vi lige ved at være på skolen, kan jeg se. Lige der han er. Nå, Zoe var jo i skole tidligere. Jeg vil gerne lige vise jer, hvad hun faktisk lavede. For hun har lavet et maleri, er det ikke rigtigt? Håndmaleri. Vi har hængt det her på vinduet. Det er så flot. Og hun har kopieret en hel masse opgaver, hun skal have med i skole morgen. Nu sidder du bare i min telt. Du har fået helt vandet af. Og sidder og leger med fidgets. Og så tegnefilm. Det er mega smart. Ved du hvad? Den her, den er edderrund cool. Den gad jeg godt have i sofaen. Og i sengen. Hun ligesom bare kunne lave. Det gør jeg godt her. Og nu er Haley og jeg begyndt at lege med vandperler. Ja. Ikke? Vi er ret glade for de der vandperler der. Mor, prøv at se. Så er jeg lidt pis. Jeg skal bare lige lige det andet. Skal jeg fjerne den her, den der mor? Ja. Ej, der var nogen nede i. Nu hoppede de væk fra os. Ej, hold så op. Kan jeg ikke finde dem? De hopper væk. Sejt skin. Han lærer at spise 10 gange om dagen. Og alle er kødder. Næsten alle. Han tager af kødder. Blandt det er de ikke. Voilà. Hvad laver du, Haley? Okay, altså en video? Ja. Må jeg se? I dag skal jeg lave en video. I dag skal jeg
Bliver du generet, fordi jeg kigger? Du er god, Zoe. Du står op på bilen. Uden holder. Hvad skal du så? Nogle fjollefiser. Nå, jeg vil egentlig sige tak, fordi I så med på den her dag 3. Det er onsdag her på hospitalet. Pigerne sover nu. De faldt heldigvis hurtigt i søvn. Den første aften var svær. Det er blevet nemmere og nemmere. Jeg faldt i søvn her, eller efter. Ja. Da jeg trænet nu. Jeg var også på vej seng. Klokken er egentlig kun lidt over 8. Og den er han lige. Men jeg tænker, at jeg vil gå i seng, og så vil jeg sætte mig og se den serie i sengen. Lige der på skærmen. Så smart. I morgen er egentlig planen, at Zoe, hun skal i svømmehallen med skolen der, uden mig, og må se. Altså, det kunne være så fedt, hvis hun tog at tage afsted uden mig, men jeg ved det ikke. Jeg ved det simpelthen ikke. Ellers har jeg lidt tænkt, at vi tager i lejland. For ligesom at lave en job og lave noget, som også bruger kroppen, og der skulle ligge et lejland relativt tæt på. Så nu må vi se, hvad det bliver til, men det er det, jeg overvejer. Og nu vil jeg gøre mig klar og gå i seng, og så ser jeg. Men tusind tak, fordi I så med. Giv os lige den her. Og abonner. Ja, ja, abonner lige præcis. Dig. Gør det lige, gør det lige. Tak. Det betyder så meget. Så ses vi næste gang. Hej, hej. Peace out.